Jørn bruger i det her billede kunsten til at udtrykke og bearbejde følelserne omkring krigens fuldstændig uoverskuelige rædsler. Det er et maleri, som hedder De Efterladte. Det er malet af Asger Jørn i 1950. Asger Jørns De Efterladte, det er et mesterværk, fordi han simpelthen er i stand til at udtrykke angst for krig. Asger Jørn er især kendt for at være medstifter af Cobra-bevægelsen. Cobra var en kunstnersammenslutning af internationale kunstnere, som organiserede sig i årene 1948-1951. Cobra ville gerne finde nye måder at arbejde med kunst på. De ønsker, at alle skal kunne tilgå kunsten. Man skal ikke have en særlig viden, eller man skal ikke komme fra et særligt samfundslag eller et særligt land for at kunne forstå kunsten. Det her billede det vækker en følelse af, at der er sket noget alvorligt eller noget dramatisk. Der er en lidt dyster stemning i billedet, og værkets titel understreger også, at der er noget voldsomt på spil, fordi det jo hedder De Efterladte. I billedet kan man se forskellige figurer, og noget af det, der er med til at forstærke den her følelse af alvor eller uro, det er de maskelignende figurer, der har opspilede øjne, som om de er bange eller overraskede eller angste. Og der er også figurer, hvor man kan se skarpe tænder eller munde, der står åbne. Altså sådan, som man ser ud, hvis man græder eller hvis man sådan har et lidt sorgfuldt, forvredent ansigt. I forgrunden af billedet, der ligger der en figur. Og figuren er sådan dobbelttydig, fordi den både kan ligne et menneskeskelet, der ligger ned, men den kan også ligne en dragefigur. Og det er typisk for Jørn, at han bruger de her dobbeltfigurer, når han skal beskrive noget, som er ekstremt destruktivt, eller han skal beskrive noget, som er farligt eller ondt, eller måske i det her tilfælde sorgfuldt. Samtidig så bruger han også nogle farver, den overvejende farveholdning i billedet her. Der har han brugt sort og meget mørkerød, så han sætter jo også en noget dunkel stemning sådan i hele billedet. Jørn udtrykker sig i den her type billeder efter 2. verdenskrig. Han laver en serie af billeder, der hedder Krigsvisioner, og De Efterladte knytter sig til den serie. Og de handler om, at han er desillusioneret oven på krigen, og han er faktisk også bange for, at der skal komme mere krig. Den kolde krig er i gang, 1950 er også Koreakrigen i gang, og det betyder, at angsten for, at det hele skal eksplodere igen i en 3. verdenskrig, den har Jørn, men den deler han i virkeligheden med rigtig mange mennesker. Jørn bruger i det her billede kunsten til at udtrykke og bearbejde følelserne omkring krigens fuldstændig uoverskuelige rædsler. Og i virkeligheden så bruger han måske billedkunsten til at udtrykke nogle af de ting omkring krig, som vi knap nok har et sprog for. I billedet her har Jørn også en malestil, som er ret vild og ekspressiv. Han bruger penselstrøgene til at understøtte, at der er uro på færre. Nogle steder så ligger han penselstrøgene oven i hinanden, så de ligger og vibrerer, og andre steder der lader han faktisk lærredet stå næsten helt tomt. Asger Jørn han eksperimenterer enormt meget med sin malemåde. Og sammen med de andre i Cobra-bevægelsen, der undersøger de, om de kan komme bag om den kunst, de kender i forvejen. Om de kan lade sig inspirere af noget kunst, som kommer fra nogle meget tidlige kulturer og nogle civilisationer, som har helt andre religioner og helt andre tilgange til billedmageri. Når man står foran billedet, så opfatter man det på den måde, at man hele tiden kan forhandle, hvad det er, man ser.
der samler sig figurer og opløser sig figurer hele tiden. Så nogle gange er det ansigter, og nogle gange er det de her dyriske dobbeltfigurer. Og det vil sige, at man hele tiden er i en forhandling med sig selv. Og det er jo en urolig situation. Samtidig så formår jorden også at sætte en stemning af alvor og sorg og uro, der gør, at man føler sig beriget omkring, hvad det vil sige at være efterladt.